Jeg vil lige fortælle jer lidt om Pravenas Pure Light Balayage Kit fra Gaetang. Det er det bedste produkt, jeg hidtil har arbejdet med. Når vi snakker om lysninger til at lave balayage med, er dette produkt helt klart unikt. Og det er det på grund af det rismel og kaolinler, som produktet blandt andet indeholder. Det gør, at det giver lysningen en helt unik konsistens, som er cremet, der gør, at det ikke løber på håret. Det vil sige, at vi laver ikke pletter og skjolder på håret, fordi produktet er så tykt, men alligevel meget smidigt at arbejde med. Jeg vil her vise jer, hvordan vi blander til den her pige, vi er ved at lave i dag. Vi har valgt at blande 1 ske pulver til 2 skeer bejse for at få en rimelig cremet konsistens. Selvom produktet tør ind på håret, betyder det ikke, at lysningen stopper med at arbejde. Det betyder bare, at lysningen bliver mere kontrollerbar i og med produktet det tør ind. Det vil sige, at vi kan lægge vores passer ned oven på hinanden, uden at det smitter af på bagsiden af den næste passé, vi laver. Produktet holder ikke op med at virke, fordi det tør ind på ydersiden. Der er blandt andet aloe vera i det her produkt, som gør, at det holder fugten inde i håret. Så selvom lysningen tørrer på ydersiden, er håret stadig fugtigt på indersiden. Så vil jeg lige vise jer, hvor smidigt og tykt det her produkt egentlig er. Selvom det er blandet 1-2, kan vi ryste skålen og vende den på hovedet, uden at der er noget, der falder ud. Så det siger lidt om, hvor kontrollerbart det er. Så har vi valgt at putte Olaplex i, og vi har valgt at tage 7,5 ml i til den her portion, for at beskytte håret mest muligt. Her ser I Jannis hår, som vi har indfarvet i en Goldwell farve, 5 BM med 3%, og vi har tilsat 3,75 ml Olaplex. Vi har afsluttet Olaplex-behandlingen ved vasken med Olaplex nummer 2, som har siddet 10 minutter. Så er håret vasket og føntørret. Som I kan se her, lader vi passererne falde ned oven på hinanden. Det sker der ikke noget ved, fordi produktet stille og roligt tør ind på håret, hvilket gør, at vi ikke får nogen plamager og pletter eller skjolder på håret. Så det er rigtig rart. Det er jo det, der ofte er en stor udfordring, når vi laver balayage-behandlinger på vores kunder. Men det skal vi ikke bekymre os om her. For der tør produktet simpelthen ud, så der ikke er fare for, at der er noget, der løber sammen og ind i hinanden. Til balayage-kittet fra Pravena følger der 3 pensler med, som er rigtig lækre at arbejde med. Og der følger en stor spartel med, som er ret bred, og så er der en lille skål på siden af spartlen, som gør, at man kan have sin lysning lige ved siden af, hvilket gør det rigtig nemt at arbejde med, specielt når man står med et langt hår. Tak fordi du kiggede med. Du kan se mere af vores arbejde og følge os på vores Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter og se os på vores hjemmeside www.saloninsight.dk. Hej hej!